Aktiv støjreduktion er en fascinerende funktion ved high-end hovedtelefoner, som kræver ret avanceret ingeniørarbejde. Hovedtelefoner som disse er i stand til at eliminere eller fjerne uønsket støj fra omgivelserne, mens de samtidig afspiller den ønskede musik eller lyd, der sendes fra din smartphone. Kort sagt gør denne type hovedtelefoner dette ved at bruge en mikrofon til at måle den uønskede støj fra omgivelserne og derefter beregne en modlydbølge. Denne modlydbølge lægges til bølgeformen af din musik eller lyd, og når den kombinerede bølgeform afspilles gennem hovedtelefonens højttaler, bliver den eksterne støj elimineret eller annulleret, så kun den ønskede lyd er tilbage. Det er det grundlæggende princip. Men der ligger en masse indviklet ingeniørarbejde bag aktiv støjreduktion. For bedre at forstå ingeniørarbejdet er det nemmere at visualisere lydbølger. Ikke som disse sinusformede mønstre, men snarere som et sæt bevægende højtryksområder, kendt som kompressioner, og lavtryksområder, kendt som rarefaktioner. Lad os sige, at du bor eller arbejder ved siden af en motorvej. Alle de biler og lastbiler, der suser forbi, skaber en lyd med en bølgeform som denne, som i virkeligheden bare er en række af bevægende højtryks- og lavtryksområder. Disse kompressioner og fortyndinger bevæger sig gennem luften, og når de rammer din trommehinde, hører du lydene fra motorvejen. For at producere en anti-lydbølge mod motorvejens støj, skal der genereres en lydbølge, der er lige så stor, men modsat. Med det mener vi, at for hver højtrykszone fra støjen, skal der genereres en lavtrykszone. Og for hver lavtrykszone fra støjen, skal der genereres en højtrykszone. Støjen og antistøjen mødes. Og når disse lavtrykszoner og højtrykszoner mødes, eller omvendt, udligner de hinanden i det område, hvilket dermed eliminerer lydene fra motorvejen. Der er nogle få ingeniørmæssige udfordringer ved denne løsning. For det første giver hovedtelefonerne eller ørepopperne selv en vis passiv støjisolering. Og derfor har vi brug for 2 mikrofoner. Den ene mikrofon bruges på ydersiden til at måle selve støjen, og den anden mikrofon bruges på indersiden af hovedtelefonerne til at måle, hvor stor en procentdel af støjen, der slipper igennem hovedtelefonernes lydisolerende egenskaber og ind i dit øre. Den anden udfordring er, at det er ret svært at synkronisere den modsatrettede lydbølge perfekt med den eksterne støj. Støjen fra motorvejen har hundreder af kompressioner og fortyndinger hvert eneste sekund. Så hvis den modsatrettede lydbølge er forskudt med et par millisekunder, vil støjreduktionen ikke fungere ordentligt. Derfor bruges en kraftfuld digital processor til at måle og beregne den perfekte modsatrettede lydbølge. Samtidig overvåger den indvendige mikrofon, om den aktive støjreduktion rent faktisk fungerer korrekt. Bemærk, at aktiv støjreduktion er mere effektiv mod lavfrekvente, gentagende lyde, fordi de kun har et par hundrede toppe og dale eller bølgelængder hvert sekund. Men højfrekvente lyde har tusindvis af bølgelængder per sekund. Hvis der bare er den mindste unøjagtighed i synkroniseringen af modlydbølgen med den højfrekvente støj, vil den resulterende kombination mellem antilydbølgen og den højfrekvente støj være ineffektiv. Den tredje udfordring, som håndteres af processoren og kredsløbet, er, at antilydbølgen skal kombineres med lydsignalet, der sendes fra din smartphone. Lyden plus antilyden fungerer ligesom forskellige instrumenter i en sang, og de kombineres for at skabe en ny lyd, som afspilles gennem den ene højttaler. Når den kombinerede lyd- og antilydbølge og støjen fra omgivelserne blandes, ophæver antilydkomponenten i den kombinerede bølge og støjen fra omgivelserne hinanden, og vi ender med kun at høre den ønskede lyd. Vi har lavet en separat episode, der gennemgår de forskellige komponenter i disse hovedtelefoner, og vi arbejder på fremtidige episoder. Det vil dække andre ingeniørbedrifter, såsom Bluetooth-kommunikation, antennen og de mikroelektromekaniske systemmikrofoner. Dette er Apple AirPods 2, som faktisk ikke har en aktiv støjreduceringsfunktion. For at kunne modellere indersiden af disse hovedtelefoner, er vi nødt til at tage detaljerede billeder af hver enkelt komponent, hvilket, som du kan se, kan være ret ødelæggende.
Vi har udvendige modeller af disse andre ret dyre hovedtelefoner, som faktisk har aktiv støjreduktion. Men vi har ingen indvendige modeller af dem. Beklager skiftet, som vi håber ikke var alt for forvirrende. Derudover kan du tjekke skaberens kommentarer i de engelske Canada-undertekster, hvor vi diskuterer udfordringerne ved at implementere støjreduktion i et rum. Vi vil også gerne takke alle vores YouTube- og Patreon-sponsorer for at hjælpe os med at lave disse dybdegående tekniske forklaringer. Du kan også støtte os ved at abonnere, synes godt om denne video og kommentere nedenfor. Dette er Brands Education. Tak fordi du så med.